Man bliver jo næsten, altså nu, og nu ser jeg næsten, det bliver man jo nødt til. Declan Rice, det er jo en vanvittig upgrade, de har givet ham. I forvejen sådan en høj CDM, kan jeg godt lide, og jeg har Larm, som virkelig godt kan lide. Men det er bare, han linker også, så det giver også mening. Fordi sådan, vi er rare og vanvittigt dyre. Eller vanvittigt, ja, de der typer af dyre. Rice er jo sådan lidt et billigt alternativ. Plus, han er Declan Rice, så trækker jeg også ret meget op. Det her, hvad er det? Det er bare, holder bolden exceptionelt tæt. Man dribler tur i jogging tempo, beskytter bolden meget mere effektivt. Okay, så han er basically bare Busquets. Vanvittig stamina, fysik, forsvar. Hvis jeg smider ham ind i stedet for Jude, lidt mere defensivt stabil. Jeg bliver ikke rigtig hjulpet offensivt. Ja, to i skills, jeg ved det godt. Hvad kan jeg sige? To i skills. Men altså sådan er det. Jude er fire i skills, og jeg laver faktisk lidt skills. Jeg laver det skills med. Men to i skills er ærgerligt, for jeg føler ikke han. Jeg synes ikke han er god nok til at skal stat Philip Lahm. Men at køre ham og Jude vil jeg nok heller ikke i forhold til hvor dårlig jeg er til at forsvare er. Nok heller ikke der jeg er mest tryg med. Hvad siger holdene? Det er 85 og det er 86. 128k. Det synes jeg er godt givet ud. Plus, altså igen, jeg er lidt tvunget til det, men jeg prøver også lige at se, kan det betale sig for andre? Jeg tror det er meget godt. Igen, hvad alternativet er Tonali. Han er lidt svær at link. Plus 7 i pace. 2 skud, 2 aflevering, 3 dribling, 4 forsvar, 2 physical. Come on. Declan, han skal på holdet. Og så skal jeg gå 18-2. Og det kan der ikke ligesom ikke være med to mening om. Så vi får lige cooket en Declan her. Bum, 86, det kan vi sagtens. Ej, jeg skal ud og købe spillere. Jeg har jo ikke noget i klubben længere. Det hele det er bare råd. Jeg kan lige lave det her, men jeg kan nok ikke lave det andet hold. For det var hvad? 85. Så hvor mange lige for at guide folk derude? 88, 88, 87, 87. Resten 84. Jeg ved ikke, om det er den bedst mulige fordeling, men det er den vej, jeg kører på det 86 rated hold. Han er der i 13 dage, så det er ikke fordi, man er travlt. Ja, jeg skal jo gøre det. Jeg offrer en Arsenal-leder i går for en ny en. Der får man ind i packs. Den er egentlig ikke dum. Det er rene spillere. Det er en 45k-pak bare i halv, er jeg ret sikker på. Jeg kan bare ikke åbne den lige nu. 6 guldspillere, 3 sjældne her og en, som er festløs, ja. Men jeg kan ikke åbne, fordi jeg har... Well, alle dem her liggende. Det kan godt være, at jeg ender med at skulle... Altså, jeg skal jo legit købe hele andet hold, så det er altså bare kviksel dem der. Vi skal åbne nogle packs, det bliver vi ligesom nødt til. Så kan jeg lige åbne dem her, og så kan vi rent forhåbentlig få nogen, vi kan bruge til den anden. For jeg har intet tilbage i klubben. Olmo... Jeg tror, Olmo er 83. Men kan vi lokke en 84? Nej, det kunne vi ikke. En sjældent guldpakke, der er en sjældent i. Han kunne godt være vanvittig så. Eriksen. Ja, det er en kviksel. Det er en kviksel. Jeg beklager Christian. Det er en kviksel. Nå, den her, det var den, vi rent faktisk fik for SBC'en. Så, giv os lige en rest stones. Er det kø? Nej, hun er ikke. Ah, Bright 85. Okay, så ikke stones 85, Bright 85. Det var det her. Hun kan sælges. Jeg beholder hende lige til hold 2, fordi der skal vi bruge et. Og det 85 rated hold, der passer hun jo fint ind. Og 85 rated. Lad mig lige cook noget her, ikke også? Fordi hvis I ikke ved det, så kan man gå ind på SBC's. Og så kan man trykke SBC Rating Combinations. Så kan man vælge 85, og så kan man se, hvor mange man skal have hver. Og jeg har jo allerede 1,85, så jeg vil nok bare gerne undgå at købe mange forskellige rated kort. Jeg kan tage 6,85, 3,84, en 83 og en 86. Det er ikke dumt, men jeg har jo en del 83 i klubben, så jeg vil nok gerne mere hernede af, tror jeg. 3,83, 3,84, 82, ja. Jeg tror, jeg går med den her. Og det passede lige, så Footbin har ikke skammet os. En enkelt indform, og ja, resten af de der krav, vi bare så derinde. Og med det kan vi indsende, så er der selvfølgelig en pakke mere. Men inden da, så skal vi lige, de forkæles med, og de skal give mig animation, når jeg skal komme ud. Han skal lave samme jubelscene, som han lavede mod United. Declan Rice! Kom med den! England, CDM, Arsenal. Det føles stadig weird, vi har ham. Det er sådan lidt vildt at tænke på, men det har vi. Og der ser vi kortet. Arsenal trøjen er på. 41. Bum bum, fede moves. Han kan faktisk danse, så det giver mening. Fedt. Han peger lige på. Jeg ved ikke, om han peger på mig. Det tror jeg, han gjorde. Og han går bare direkte ind i stedet for Jude, tænker jeg næsten. Det er så gode stats, det der. Det er lækre stats. Og hvad var det? 120k? Kostede jo nok ikke mig lige så meget, men skulle stadig bruge et par coins. 8-2 VL. 10 kamp tilbage. Og nu er Rice jo lavet. Han skal jo på holdet. Hvad mener du, Mac? Åh, der er en der. Så Rydiger, du kan ligge med der. Han skal jo gerne ind. Er det jo bare Jude, så? Jeg tør ikke rigtig larme. Det må jeg være helt ærlig. Jeg tør ikke rigtig larme, så jeg kan lige smide ham ind der. Minus 2. Hvorfor det? Åh, Rodrigo. Jamen, så gør jeg bare sådan her. Plus 1. Så hvem mangler så? Og det gør Theo. Too bad, Theo. Det må du leve med. Jeg skal have Rice ind. Jeg elsker, at han ligner, han har sådan en offensiv rolle. Det har han bare overhovedet ikke. Fordi hvis man sammenligner Rice med Jude, 2 plus pace, meget minus i skud, 2 i aflevering, 5 i dribling, men bare meget bedre defensiv. Cirka samme højde, men jeg tænker, han er bedre. Ikke på bolden, det ved jeg også godt. Og det kan også ære mig lidt, for det kan godt være, at det bliver hurtigt for defensiv. Jeg er bare ikke god defensiv, så jeg tror, jeg har brug for den der assistance der. Men ja, hvad var der sket, hvis jeg smed Saliba ind her? Plus 1. Ah, fordi Leao allerede fuld kæmpe. Plus, jeg vil hellere have Saliba end Tomori. Det er faktisk det udmærket, det her. Jeg tænker, vi giver Rice skud. Se hvor god han er. Ja, han er nok ikke på holdet næste uge. Det er han nok ikke, for det bliver nok lidt for defensivt. Men lige nu, der skal jeg jo prøve ham. Det er jo ikke, altså, selvfølgelig skal det. Skal vi se, hvad han har ham her. Jeg har jo Declan Rice, så jeg kan næsten være ligeglad. Donnarumma.
Det er midtbane, jeg er mere spændt på. Og gerne skubbe mod nogle store drenge. Det var da et irriterende trøjevalg. Altså, jeg kan også se forskel, det var lidt. Der sidder nogen ude og tænker, jeg kan ikke se, hvad der foregår. Jeg kan godt, nogenlunde, men det går bare lige. Skal lige koncentrere sig lidt ekstra. Og så skal jeg jo sjovt nok ikke komme bagud med det samme. Okay, det var noget af en vending. Ja. Bono, jeg skal ikke tillade skud, for han er en elendig målmand. Første gang Rice rører bolden, han har nummer 7. Bro, tror han er Saka. Jeg kan lide det. Okay, Rodrigo, Neymar. Og bang! Den er spids, vi prøver den. Det var ikke engang tæt på. Jeg ser Rice, så frister det at lave et eller andet. Det er jo trods alt hans debut. Han har press resistance, jeg tænker ikke, vi mister bolden. Okay, der er heller ikke nogen, der går i mig, så er det heller ikke svært. Okay, Rice, du har den her, så lige ind til Leao, og så kører vi den. Og bang! Så bliver han snydt for en debut assist, fordi Leao er en bums. Okay, super. Det var ellers en god aflevering. Ja, til... Nej, det var ikke til ham! Det var til Neymar. Der. Kom nu, Neymar. Leao. Det var det, jeg havde brug for. Det var... Og der er ikke flight. Nej, de kan droppe det der. Det havde jeg brug for. Og så kører vi den. Har vi nogen? Jeg kan ikke se, hvem vi er sammen med. Er vi sammen? Det er Rice. Rice! Ja, hvad den skulle prøves, det er hans debut, så må du godt. Jeg ved ikke, hvad han har i langskud, men det var ikke det bedste spark i hele verden. Ikke lad ham komme derned. Han kom derned. Ikke begå straffe. Ikke give hjørne. Var der straffe? Jeg sagde, du ikke skulle lave straffe. Altså, jeg trykker firkant for at blokere indlægget. Det mener den ikke. Hvorfor? Hvor er det dumt. Okay, men man må legit ikke lave de mest basale taklinger. Jeg føler nærmest hele tiden, at Rabiot, jeg prøver at aflevere til ham. Han er ikke sammen med mig. Ikke ryk keeper. Ja, så er der ikke noget at gøre. Så er der en. Neymar har aldrig brændt den der før. Oh well, 8-3. Ja, det gør lidt galt. 13-5, skulle bare have sejr nummer 14. Jeg er træt, og Rice har kort sagt ikke været fremragende. Han har kun spillet 7 kampe, jeg har givet 20 lidt spilletid også, men jeg tror, han er okay. Bare ikke sammen med Larm. Det skal være sådan med en, der kan offensivt, så han bare kan blive tilbage. Nu har jeg i hvert fald 2 kampe. Lige til at se, hvad han egentlig... Eller forhåbentlig kun én kamp. Jeg har 2 kampe til at nå 14 wins, og så også til at søge... Hvor god er Declan Rice egentlig? Okay. Goddammit. Okay. Ved du hvad, fair play? Jeg altid opfordrer folk til free wins. Timingen var bare lidt spøjs. Jeg tænker, vi tager den sidste. Jeg skal simpelthen se, hvad kan... Og det er totalt dårlig stil, right? Men jeg prøver at spille en team. Jeg giver min modstander en team, og så giver jeg free win derefter. Vi skal lige se, hvad kan Rice egentlig. Fordi nu er der heller ikke pres på. Det kan være, han spiller fantastisk, når der ikke er pres på. Og Rice har selvfølgelig fået nummer 41. Og har været fin på bolden. Ikke sådan vanvittig offensiv, som for eksempel Jude Bellingham. Han har ikke fyldt nok defensiv. For eksempel Larm. Han kommer flyvende sådan der. Der er han mere typen, der dækker området af. Okay, vi bruger Rice. Vi styrer Rice. Se, han bliver bare vendt lidt for nemt. Og så kommer han tilbage. Det er fint. Men det vil vi ikke. Det er jo ikke godt nok. Igen, jeg skal være ærlig. Sådan en aflevering der skal ligge der. Lad os prøve at fange ham. Kan vi styre Rice? Mit players... Altså, okay, mit players switch, det sejler også fuldstændig i dag. Nå, jamen, han tager målet. Kom nu, Declan. Ind på kroppen. Ja. Han kan bare ikke... Jeg ved ikke, hvem det var. Det gik også stærkt. Kunne ikke følge med. Og Trivella. Han tager den bare hele vejen, du. Jeg kan lige min pointe var at vise den. Hvad Rice egentlig gav. Jeg var blevet kørt over. Dæk området, så skal det ud. Ud. Declan ud. Dæk området. Okay, jeg vil svære, min målmand er lige det, der sparer papir. Så, okay, jeg tænker, vi har set nok. Straight up, jeg er ikke imponeret. Så hvad ender vi med at bruge? Ja, 9 kampe med Declan. Well, 8, fordi der var et free win iblandt. Pacen synes jeg helt ærligt ikke, han lever op til. Jeg vil gerne sammenligne ham med Bellingham. Og hvad har han? Han har mindre. Han virker altså bare hurtigere. Jeg ved ikke, om det er 74 acceleration. Det er selvfølgelig heller ikke så meget, men jeg har jo givet ham skygge. Fysisk, det er der ikke noget til. Det er fint nok. Aflevering, 85. Men han er igen, det er Premier League. Det er Arsenal, det er hvad? Der er Saka. Men det er ikke, fordi der er så meget andet, der er godt. Men England er selvfølgelig rigtig meget godt. Så hvis man tænker prisen, så han er sindssygt nem at linke med englænderne. Rashford, Walker, hvad man ellers har. Han fylder godt derinde til folk om dem, der vil have det høje. Jeg tror måske bare, jeg har lagt mærke til, at i forhold til sidste uge med 19-1, der synes jeg, det var game changer med ham her, fordi jeg føler lidt det, man skal i år. Du skal styre din midtbane. Og der er det altså nemmere at styre en, er hurtig som han er, men også bare mindre, fordi han flyver bare rundt omkring. Adret hed 83, Adret hed 57, og så bolderobringer 90. Den må ligge på mig, fordi de stats er bare så gode, plus jeg boostede det, plus 8. At når den er inden for, altså tæt på hans fod, tænker man, så skulle han jo kunne sætte foden ud og tage den. Jeg er ikke solgt på Rice i forhold til Worth, måske. Men du skal bare ikke have en defensiv ved siden af. Så skal du have Kevin De Bruyne, eller sådan en type Bellingham. Nej, du skal nok have en mindre. Selv De Bruyne der, så han er måske for langsom faktisk. Men jeg er lidt mere offensiv minded ved siden af. Så hvor vil jeg rang? Jeg kan ikke give ham alt for meget. Jeg var flink ved Rodrigo. Der gav ham, hvad, 8-3 eller sådan noget. Fortjent. 1-10 på Rice.
I forhold til, at han er så billig, så kan han få 6,2. Han kan få 6,2, fordi i forhold til, hvor nem han er at link, og statsene egentlig også er gode, især hvis det passer med til den type, men til mig ikke rigtigt. Han er virkelig, altså 130k, især når man tænker på, hvad er der ellers Premier League CDM? Du går jo ikke ud og giver en mild for Jaja og Ramirez. Så 6,2, det gør lidt ondt i min Arsenal-hjerte. Det er sådan, det er, jeg er ærlig. Og det samme, hvis sådan han kommer ind her, jeg kommer til at være hudløst ærlig. Og der er ikke noget om Tottenham, Arsenal eller sådan noget. Nej, er sådan en maskine? Sådan en maskine.